Hotel, Carina. Det er et 3-stjernet hotel, beliggende i superskønne omgivelser. Hotellet ligger på en bakke, og for poolområdet og for alle værelser er der en fantastisk udsigt over havet. Poolområdet er stort og luftigt, og her kan man sagtens tilbringe hele dagen. En af Kusadas' bedre strande, Ladies Beach, ligger cirka 1 km fra hotellet. For at komme til centrum skal du blot gå 1 km. Her finder du et stort udvalg af restauranter, butikker og ikke mindst Kusadas' berømte bargade. Under opholdet på Hotel Carina kan du selv vælge mellem morgenmad eller halvpension inden ankomst. Hotellet har standardværelser med havudsigt. Alle værelser er elegant indrettet med tv, telefon, centralstyret aircondition, minibar, elkedel, sikkerhedsboks og balkon. Badeværelser med brusekabine, toilet og hårtørrer. Hotel er det perfekte valg for venner, par og familier med større børn, der ønsker at tilbringe en ferie i skønne omgivelser med masser af mulighed lige uden for døren.